Tak fordi jeg måtte komme. Jeg vil sige, som A-kassemand er det måske lidt svært at gå på efter Jens og være lige så inspirerende. Men jeg blev inviteret til at komme og give støtte til det her arrangement og til det her kursus. Og det er ikke særlig svært, fordi at jeg er rigtig begejstret for det. Og jeg synes egentlig, at de foregående oplægsholdere har solgt kurset rigtig godt. Så jeg vil egentlig bare, som rosinen i pølseenden, give det sidste positive spark. Og lige ganske kort fortælle, hvad jeg tænker som A-kassemand. Jeg repræsenterer jo det, der hedder Akademikernes A-kasse. Det er en af flere A-kasser, som er involveret i det her. Jeg kan se gode kolleger fra lederne og fra ingeniørernes A-kasse. Der er jo andre A-kasser, som meget gerne må supplere, hvis I er uenige eller enige med mig. Men jeg er ganske kort bare lige sige, hvad er det egentlig, vi tænker som A-kasser om det her, der hedder 6-ugers kurser. Fordi at før I blev ledige, nogle af jer, som er ledige, der har I sikkert aldrig hørt om det her begreb, og det er heller ikke noget særligt mundret og smart ting at kalde det. Men det, at man kan få et 6-ugers kursus, det er faktisk noget, som vi har kæmpet lidt for for nogle år siden, fordi på et tidspunkt var der ingenting til akademikere. Der var skåret helt ned til sokkerholderen, så når man var ledig og højt uddannet, så kunne man få lov til at komme ud og arbejde gratis i aktivering, eller også kunne man ingenting, eller måske tække og bede om kursus. Så vi er rigtig glade for den her mulighed for, at alle vores ledige medlemmer faktisk har ret til at få et 6-ugers kursus. Problemet er bare, at udbuddet af kurser har ikke været synderligt spændende for et par år siden, og det er så heldigvis accelereret i en positiv retning. Og jeg har været så heldig at kunne følge udviklingen og være med til at føde nogle af de her kurser. Og det var så også så heldigt, at jeg løb ind i Ellen og Roar, fordi de havde jo et behov, som ikke var dækket på kursusmarkedet i øjeblikket. Det var nemlig kurser for topledere. Så vi havde sådan en lille fødselssession sammen, som jo nu ser meget lykkelig ud til at lykkes. Men det vi gør som A-kasse, det er jo i virkeligheden bare, at vi skal godkende, at vores ledige medlemmer har lov til at gå på kurset. Det er ikke A-kasserne, der holder kurset. Vi skal tjekke, om dem, der nu melder sig ind på det her kursus, om de har mellem 0 og 9 måneders ledighed. Altså, det vil sige, at man skal have maks 9 måneders ledighed, når kurset slutter. Og så må man ikke have taget et kursus før, for man har ret til et kursus. Vi spørger også, om man har i gang i nogle andre ting, hvis det er sådan, man er så entreprenant, at man har noget selvstændig bibeskæftigelse. Hvis man er i gang med et deltidsjob, så mister man desværre retten til det her kursus. Så der er allerede spørgsmål. Der er jo 3-ugers kurser og sådan noget. Hvad hvis man er snollet i 3-ugers kursus? Er man så ude, eller hvad? Ja, du har kun ret til 6 uger. Ja. Det er sådan, de fleste kursusudbydere, de er sådan ret fokuseret på, at der er også noget indtægt i det her. Så tilfældigvis så rammer de fleste kurser lige nøjagtigt 6 uger. Og ikke noget ondt i det. Men der er nogle enkelte udbydere, der byder 3 uger ud, og det vil sige, så har du 3 uger tilbage. Dybest set kunne du, hvis du har noget finansiering andre steder fra at kombinere, så du får 3 uger betalt, og så måske kunne finde en sponsor et andet sted. Ellers kan man sige, at vores opgave det er jo lidt, at vi rådgiver vores medlemmer. Det er tit, de kommer og spørger os, hvorfor et kursus skal vi vælge. Der er et massivt udbud af kurser. Og der er det jo meget rart at kunne pege på nogle hjemmesider. Der er blandt andet noget, der hedder kurserforledig.com. Nu er det ikke, fordi jeg skal aflede jeres opmærksomhed for det her kursus. Men der er nogle steder, hvor man kan læse om alle de her kurser. Men det er også meget godt, at vi har en dialog med kursusudbyderne, fordi så kan vi være med til at påvirke en lille smule, hvordan kurserne er bygget op, og måske få dem i retning af, at de kunne være beskæftigelsesfremmende, og ikke kun i gåseøjne et kursus. Og der synes jeg, at det her kursus i den grad lever op. Det tror jeg også står på en af de kommende slides. Jeg skal lige se, om der er sådan en til at skifte med. Den var der, yes. Det sidste, der står, det er, at vi markedsfører kurserne. Det bruger vi også lidt kræfter på. Det ved også de andre A-kasser gør. Fordi vi synes simpelthen, at det her det er noget af det bedste, vores medlemmer de kan få i det, der ligger på hylderne i øjeblikket. Når jeg skal anbefale nogle kurser til vores medlemmer, så er det jo ikke... Ja, kom bare på spørgsmålet. Må jeg spørge? Ja. Hvad er det sådan, at man har været på et kursus, ja, og man er over 9 måneder, så helt udløbet af, at man kan godkende, at man kan... Nej, vi vil meget gerne godkende det, men du kan ikke automatisk være sikker på at få det betalt. Så kan du gå til jobcenteret, og hvis jobcenteret vil lave en jobplan på det, så vil vi meget gerne godkende det. Så altså, vi er kun partykillers, når vi kan se, at der ikke er noget finansiering på det. Ellers, så hvis du kan få et jobcenter til, så er det jo helt ok. Når jeg spørger, når vores medlemmer spørger mig om, hvilket kursus de skal vælge, så plejer jeg at stille et modspørgsmål. Jeg plejer at sige, sikrer dig nu, at de der indhold, der er i kurset, det er nogle efterspurgte kompetencer, så du ikke uddanner dig et eller andet og bruger de her 6 uger på noget, som alligevel ikke er efterspurgt. Det synes jeg nu, de fleste de har en god fornemmelse af. Så spørger jeg også, er det noget, som bringer dig i nærheden af arbejdsmarkedet? Det er ikke et krav fra vores side, at det skal være noget, der bringer folk i nærheden af arbejdsmarkedet, men hvis du nu spørger mig, så vil jeg svare, at jeg synes, de skal tænke i den retning. Fordi de 6 uger skal helst ikke være noget, der sætter jobsøgning på standby. Det skal helst være noget, der booster jobsøgning.
Og der kunne vi jo snakke lidt om, at det er sådan et kursus, som det vi har hørt om i dag, hvor man kommer ud i en virkelighedstro situation. Og det må man sige, det her forløb i virkeligheden var ramt meget præcist. Så spørger jeg også nogle gange, hvis du kigger på forskellige udbydere, der udbyder det samme kursus, så kan du høre, hvor gode virksomhedskontakter de har, og man eventuelt kan komme ud i noget praktik, og man sidder sammen med nogle kursister, der er i job, og man får ikke den her interaktion med arbejdsmarkedet, i stedet for at I kun i gåseøjne ryge tilbage på skolebænken. Men det er jo ikke noget, vi dikterer, det er jo bare nogle af de ting, som jeg i hvert fald personligt anbefaler, når jeg taler med vores medlemmer. For et års tid siden, der kom der en undersøgelse, som desværre viste, at generelt har uddannelse den effekt på ledige, at deres ledighed forlænges. Og når sådan en undersøgelse er lavet meget videnskabelig og indiskutabel, så må man jo så sige, hvordan skal vi agere på det? Vi har i hvert fald ikke ageret på den måde, at vi har sagt at til vores medlemmer, at de ikke skal tage kurser. Men det gør da, at man måske endnu mere bliver opmærksom på, at et kursus skal ikke bare være et kursus for kursets skyld. Det skal helst have en beskæftigelseseffekt, eller i hvert fald en beskæftigelsesfremmende. Og der skal man måske passe på, nu snakker jeg lidt generelt om 6 ugers kurser, man skal passe på at tro, at man på 6 uger får en helt ny faglighed, og kan gå ud og bruge det som et mirakel til lige at springe ind på arbejdsmarkedet. Det er i hvert fald det forbehold, vi plejer at tage over for vores medlemmer. Vores medlem har en akademisk uddannelse, som har taget typisk 6-7 år, plus en masse erfaring, så man skal ikke tro, at man på 6 uger lige pludselig kan forvandles og blive ekspert i noget andet. Derfor er det meget interessant, synes jeg, for med far for at gentage mig selv, at man kommer ud og får noget kontakt til nogle virksomheder, får noget konkret læring, som kan bruges med det samme, og ikke tror, at man kan få 6 ugers teori, som kan booste rigtig meget. Ja, så jeg skrev længere væk fra arbejdsmarkedet, jeg ved ikke helt, hvad jeg mente med det, men der er nok refereret lidt til den der undersøgelse med, at der er nogen, som i de 6 uger lidt glemmer at søge job, og så kun fokuserer på uddannelsen, og på den måde skal lidt tilbage og starte forfra. Det, som jeg synes er exceptionelt godt, vil lige nøjagtigt det forløb, som I har hørt om i dag, det bliver måske lidt nogle gentagelser af det, som I allerede har hørt i præsentationen, men det er allerførst, at vi for første gang har et tilbud til vores topledere. Jeg ved også, at både lederne og IAK har også en del medlemmer, som er topledere. Og når man kigger ned over kursuslisten, så var der faktisk ikke noget til jer. Det er der nu. Der er i den grad virksomhedskontakt, det er jo en essentiel del af hele projektet, som I har hørt. Der er læring på arbejdspladsen. I kommer til at arbejde med nogle konkrete brugbare løsninger. Det er alt sammen noget, der klinger rigtig fornuftigt i mine ører, i hvert fald når jeg tænker beskæftigelsesfremme. Så kan jeg rigtig godt lide den her lille twist, der er kommet på, at nogle af vores nyuddannede, som er en af vores store akilleshæle, eller en af vores store udfordringer, i hvert fald akillessenhed måske, at de også får en lille chance her. Og jeg kan ikke huske, hvem der var, der sagde, om det var Lasse, der sagde, at de der 6 pladser, som kommer på den del, det bliver altså nemt at få afsat dem. Altså, hvis vi havde slået dem op, så ville vi have flere 100 ansøgere. Det er det, jeg kalder mentorordning, altså at jeg som deltager i forløbet, I får nogle unge med. Og så sidst, men allervigtigst, så ser jeg det her som noget vækstskabende. Vi kan sige, mange af de ting, som man kan tilbyde sine ledige som A-kasse, det er jo noget, hvor man kvalificerer de ledige til at slås med andre ledige om samme job. Det kan jo være interessant i sig selv, men det er jo ikke noget, der skaber vækst. Altså, man kan gå på jobsynskurser, som gør, at man laver et CV, der er bedre end modstanderens, men det får vi jo ikke flere job i Danmark af. Her har vi talt om et 6-ugers kursus, som faktisk også skaber vækst, så det er ene gode ting ned ad listen der. Jeg tror ikke, jeg kan sige så meget mere, men hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål omkring A-kassedelen, så er I selvfølgelig velkommen til at stille dem nu, og I er også velkommen til at fange mig. Jeg bliver hængende lidt herude, og det kan være, at nogle af dem, som også arbejder i A-kasse, I tør identificere jer selv, så kan vi også dele byrden lidt, hvis nogen vil spørge dig om noget. Opstå. Opstå, ja. For hvad? IAK. Yes. Er det ikke rigtigt forstået, at vi har sådan lidt fælles chance? Jeg så i programmet, der stod reception i hvert fald. Jeg beklager meget, at jeg ikke bruger de sidste 10 minutter. Jeg kunne godt fortælle lidt om efterlønsordningen, men jeg tror heller, vi vil ud og have noget kaffe. Og sådan noget. Yes. Godt.